Velkommen til Enos. I denne video lærer du, hvordan du kan indtaste dine ugentlige egenkontrolregistreringer via vores mobilapplikation. Først skal vi vælge egenkontrol i bundmenuen. På den åbne side kan du via de øverste faner se ventende kontroller, alle kontroller, rapporten og din risikovurdering. Når du vælger fanen ventende kontroller, vises 3 knapper under den, som henholdsvis viser de ugentlige og årlige ventende kontroller, samt forældede kontroller. Lad os tage et eksempel og udfylde de ugentlige ventende kontroller. Hver kontrolformular skal udfyldes omhyggeligt ud fra de registreringer og målinger, du har foretaget i din virksomhed, og derefter gemmes. Når du har gennemført alle ugentlige kontroller, vil du se en besked om, at der ikke er flere ugentlige kontroller, der afventer. Disse registreringer skal typisk udfyldes mindst 1 gang om ugen. Hvis du ønsker at lave flere registreringer i samme uge, kan du gå til fanen alle kontroller og indtaste ekstra registreringer for det ønskede kontrolpunkt.